Hej YouTube, beklager at Kasper Livrej her ikke, men jeg sidder ude med en fange, som er fedt, der sidder heroppe. Så hej Kasper. Hej. Ja, vi nåede jo hertil, vi har lige bygget et hus. Vi nåede ikke meget, men jeg tænker, at jeg går ned og miner lidt. Det klipper jeg fra, fordi jeg havde også set andre mine. Men hvis du gerne vil se, at jeg miner, så skal I bare sige det til mig. Jeg miner cirka lige en time eller sådan noget. Ja, ja. Hvis du skriver en kommentar, så vil du skrive til mig i en e-mail. Jeg stopper den lige hurtigt, og så er den finder på lige og miner en time eller halvanden. Og så er jeg tilbage om det føles som mindre end 1 sekund for jer. Hej YouTube, nu er jeg tilbage igen efter næsten 2 timers minetid. Ej, fedt. Man skulle have 3. Jeg går ud og hakker noget træ, og så er jeg tilbage igen om lidt. Okay, så er jeg tilbage igen. Så jeg har fået noget træ, og så har jeg selvfølgelig stadig alt det andet. Ja. Jeg tror snart, jeg skal tage på maskinen, efter jeg har gjort det her. Vi får lige en kiste. Og bare roligt, jeg har ikke snydt overhovedet. Nå, så kan man se, når jeg lige inde på andre, der fortæller, hvad der har været inde og andet. Nej, nu har den fået en kiste. Jeg lover, at jeg hacker ikke den her bane overhovedet. I kan jo skrive, hvis I godt vil have at se mig mine, eller så kan jeg skrive det. Om jeg gør det godt nok, eller om der er noget, jeg skal forbedre. Eller om der er noget, om det ikke er så godt, det jeg laver. Det må jeg gerne skrive, hvor jeg sidder her og klik. Yes, så er der. Bare ved den her mine, den her er bygget lidt langt væk. Derovre i hvert fald. Vi kan kan blive store huller her. Jeg må tage mere af det. Og jeg synes også, at jeg får pisse på enormt. Og vi skal også med mig. Men først så kan vi have ikke planlagt. Hvad vil lave den her video? Vi har jo 6 fangstmål. Har du en del uran med? Ja, jeg må godt, det kan være brugt noget, men det er meget irriterende. 8 mand. Det var ret vildt. For at lave en hus. Nærmest ikke snart, mand. Det er ikke langt til at se ud. Der har de jo der sætter helt automatisk tid på pausen og bare sådan lidt bare op. Og så laver jeg sgu en skov. Ja. Der har jeg nogle maskiner. Den samme generator, det var godt at få det. Godt. Det var huset ekstra godt, det skal jeg nok nok stoppe og sige. Bare en iron til. Bare til en ovn. Ovn. Ej, hvor underligt. Hvor har jeg gjort der lige sten? Ja, det må jeg blive tænkt altid. Jeg har ikke brugt sten, så det er det skal jeg lige huske på. Så jeg går lige ned og mine noget sten i den mine, der er helt godt. Så jeg er fag om det. Så
gang. Nu har jeg fået se. Når jeg var lige hjemme og lavede en ny pickaxe, den anden var op. Jeg var død. Eller ikke lave pickaxe, det er det. Nemo. Så har vi bygget. Jesper han spiser den meget slik. Ja, lige nu var jeg fik mig bollested. Så jeg sådan tror at sige mig. Og nærmest ikke forstå på bølgen. Hvor min kul? Nå ja. Nej, tungsten. Kul det har tager jeg heller aldrig. Så nu kan I se mig hente kul. Så ser jeg ikke sådan. Så må I springe lidt over. Så gør vi her. Det er ikke så godt lige med kul, fordi hvis I ved det, så er en YouTube ikke så... Iron! Yes. Og det var ikke her i Minecraft, det var en anden side. Det var bare så godt langt. Og vi er med at sige. Ingen vand på. Nå, jeg kører nu. Jeg tror faktisk, det er fint her. Prøv lige at vente, jeg kigger lige. Ja, nu, wow. Hvordan kommer jeg op? Nu har jeg fået noget kul. Det kan vi der til. Nu har jeg 3 stykker kul. Det er fint. Amen. Man er ret forkælet i nogen farmer. Ja, nu tror jeg også snart stopper den her video. Rigtig godt. Jesper, han er nørd. Og det er jeg i hvert fald ikke. Nu du er. Ja, det er nørd. Det er mange for sådan noget. Nej, Det har du været. ja, jeg har været meget det ved jeg. Men jeg bruger ikke briller. Jeg er ikke særlig tyk. Så jeg er ikke sådan en. Jeg er ikke sådan en grænsig. Det er det. Det er ikke. Men altså. Så ja, så nu skal jeg laver sgu ikke. Så venter vi lige. Split house lige lidt længere. Ej, det er ikke kom 7 eller 8 minutter, så jeg det. Sådan. Så har du faren ejer. Nu skal man lave det. Prøv lige at skrive lige, hvor lang tid jeg har brugt. Men så kan I se nettet til det. Ja, jeg fandt lige ud af, at jeg var cirka 8,5 minutter. Ja, jeg blev lige lidt mere. Så jeg var på 13 minutter. Det er en af mine første videoer. Det er første video. Ja. Eller på den her kanal. Vi er jo 3 mand om den. Det var 4 første video. Så jeg kan kun lige 15 minutter. Det er nok. Men jeg synes, det er godt nok program. Der er mange, der siger, at det bedste man kan have, det er altså der fraps og alt muligt. Nu vil jeg ikke snakke om sådan det. Ikke for at nærme det så. Det vil jeg sige. Jeg synes, det kan godt være fraps, det er godt. Men det koster, altså det jeg bruger her, det er gratis program. Det er fint nok, det hedder Screencast-O-Matic. Det er godt nok. Det er godt fraps, det er rigtig godt, det ved jeg godt. Det skal jeg også selv have. Det kan være, at jeg får det på et tidspunkt. Men altså, det her det er godt nok. Det er fordi, at fraps, synes jeg, det vil jeg kunne købe. Hvis det er sådan, at jeg skal begynde at redigere i alle mine videoer. Det er fraps godt til. Redigere i videoer og det der. Det kan man ikke.
man vil sætte alle mulige ting ind i skærmen. Ikke. Jeg bare slet ikke. Jeg bruger bare helt, men det er fuldstændig simpelt frem. Det er godt nok smart. Så må jeg andre råbe til tosset. Nej, vi skal bruge som buffer. Det er meget bedre. Ja. Det er ligesom. Du må skrive alt til mig. Jeg vil gerne gøre alt med mig. Og jeg vil snakke om alt. Men så vil jeg snakke om meget. Men det vil jeg rigtig gerne gøre. Meget. Jeg kriger. Jeg vil selv, at det er sjovest nok. Den der laver film, de snakker, det er så sjovt, når de bare sidder og var helt sindssyge. Det er godt sådan noget. Jeg mener det, at han ikke snakker. Ja. Det er meget sjovt, hvis man snakker. Tydeligt bare så simpelthen. Så man bare får en film. Det kan godt være, hvis man har dårlige lyd og alt muligt. Der er måske lidt musik på i baggrunden. Jeg skal stoppe den her video. Jeg laver sgu lige en generator. Det stopper ikke. Det stopper væsken. Ja. Lige præcis 60 kroner. Sådan. Nu må jeg da følge op med tysk. Det her, det er speculation. Nå ja. Hvis der er nogen af jer, der ikke ved, så er der dem her. Det er Emerald. Safir og Ruby. Jeg ved faktisk ikke helt. Jeg tror, de er fra Red Power. Det mener jeg, der. Og så er der Nikolite. Det tror jeg er på Red Power. I kan altid rette mig. I kan bare følge det. Uranium og Gunsnort, det står på Red Power. Så tror jeg, at Tin, Silver og Power, det er fra Industrial Crack. Og så er der Guld, Redstone, det er fra Minecraft. Så der synger. Jeg har nemlig lige så hørt den der med slanger med indestand. Sådan der. Den er stjerne. Det er en god sang. Jeg siger, at det er fint nok. Ja. Alle de ting, jeg crafter, dem man kan hjemme søge på herovre. Eller. Nå, det er helt glemt. Det kan være, at den her video, jeg skal nok love, at jeg ligesom i hvert fald prøve at lægge et link til teknik. Og så skal jeg lægge et link til. Ja, jeg lægger et link til teknik. Så kan jeg kun tjekke det ud. Så kan det være, at jeg engang kommer med en guide til, hvordan man downloader det. Jeg kan med Windows. Jeg kun til Windows. Jeg har Windows til det. Så er sådan set noget. Okay. Sådan. Iron Furniture, som jeg lavede med iron hele vejen rundt i 8 rundt der. Så har vi batteri. Hvorfor er det sådan, der er igen? Sleep mode, det vil jeg gerne. Sådan der smag til tid. Nu er jeg kommet til at tage noget med. Håber jeg. Hvis jeg er det, så må jeg lige sige til, fordi så er det i hvert fald ikke noget, vi helt lover. Batteri, det bliver lavet med her. Sådan her. Og så det hele, jeg skal lave nu. Generator, simpelthen lavet med batteri øverst. Fine iron, simpelthen bare helt almindelig iron, men bare brænder. Helt normalt. Og så er der en iron furnace. Det er noget generator.